Ja. Men udgangspunktet, det bliver jo som sagt vores hæderkrone i klub 63. Og vi kører over Nyborg op til Slue. Ja, Mølleåen gennemstrømmer jo ikke Bagsværsø, hvor min kano- og kajakklub 63 ligger. Men søen er jo kendt som Danmarks nationale rostadion, og blev vist i fjernsynet enkelte gange. Men selve søen, den er afledt til Mølleåen, og lige om lidt, så skal vi se, og igennem Fugeåen for at komme op til kanalen. Og den løber så også ud i Lyngby Sø. Fugeåen, det er et lille stræde mellem Bagsværsø og Lyngby Sø, som også kaldes for Fugeåen eller Fugeåen. Hvor skulle det er Kim, der kommer der? Det er det sgu. Hvad sagde du her? Ingen gang til. Hvor sent du kom på vandet af? Jamen, jeg skal på langtur, du. Jeg går. Så vi er nærmest krydse. Eller Y. Nu er vi kommet fra Bagsværsø. Vi har lige taget mellemstykket, som også hedder Fugeåen, det der fra Bjarne på Fugeåen. Så kigger vi ud i Lyngby Sø i øjeblikket. Der har vi delt med en af rutebåden på vej ind. Så skal vi dreje her. Vi er rundt til styrbord her. Nej, slået af røv baggård. Så er vi kommet rundt. Nu skal vi ned ad Mølleåen der. Og derude har vi Lyngby Sø. Nu kører vi lige ned. Til knække dernede, midt på, Så kan jeg se ham bare. Så er det trafik på åen. Lad os se. Så er vi kommet sådan cirka ned til anlægsbroen på det midte stykke af åen. Derinde der har vi statsministerboligen. Og der er stadig nogen som helst larm på åen og motorbord. Vores vej en vandspejl her i øjeblikket er på 18,5 meter over havets overflade. Så nåede vi op til den første ordning. Ja, så nåede vi op til den første ordning af Mølleåen. Og der er en fuldens masse modlys, jeg beklager. Jeg tager den til bevægevejen. Nu er vi rundt i rundingen. Nu er vi nu, eller vi er nøje havnen, vi spiser eller også, eller mig. Den vandtæt. Vandtæt? Nej, det er en del med, ikke? Så er vi på vej ned mod Kobro. Vi kan skimme det dernede i. I uge. Et er klart, at de finder bedre, kønnere steder på. Yes. Lidt overnatning. Nede i bogen.
Hun er cirka halvvejs til et god bord. Og inden til gilden. Nu vil jeg have noget inden til gilden. Så jeg kommer lidt tættere på god bord. Vi har en anden kæmpe herinde. Stedet, hvor jeg skal begraves. Og i Birkelunden, der kan skue ud over åen. Og pæs på den. Ups. Her er en hund. Altså multitasker skal jeg måske ikke lige den stærke side. Jeg synes, jeg er nærmere brugt betændeligt, den der bobæl. Så kommer vi forbi fruen, og så har vi nået et af de partier, som jeg synes er allermest flot her på. Det her stykke år. Man kunne næsten henstille sig til et sted i Norge, Sverige, Kanadas vildmark. Det er der altså bare ikke. Det her er lige ude i baghaven, skulle jeg til at sige. Har vi endnu en lejrslagning? Ser ud til at være nu for udlejrings, der er lagt sig. Vi kører videre op til knække. Så er vi på vej ned til det sidste knæk på ugen, før slusen. Det var et meget, meget, meget fedt sted også. Og også, man skulle næsten ikke afsløre det, men selvfølgelig folk ved det, der fisker. Et sindssygt godt sted, hvor der næsten altid er blevet på vores kære gæder. High like. Så skal vi derned til slutten, se om vi kan komme op over. Okay. Ja, vi kommer en del længere ned til slutten. Ned til slutten. Så er vi næsten nået ned til slusen. Skal vi bare op over. Vi er også oppe af det der. Sådan skal vi komme op på ugen. Jamen, så fik vi da hævet boden op over den her forpulede sluse. Hængig single mand. Nu har han godt nok næsten tømme hele lortet.